Vi har jo allerede noget, der hedder den brune langøre herhjemme, som er meget nem at kende fra hinanden. Den har kæmpe langøre, så navnet passer rigtig godt. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Her til morgen har jeg fornøjelsen af at byde velkommen til morgenbordet til Naturama og Stine Rasmussen, biolog og formidler. Og hold nu op, vi har en vild nyhed klar. Først lige, hvordan går det? Det går rigtig, rigtig godt. Vi glæder os til sommerferien. Vi er klar til, at der kommer masser af gæster ned på Naturama. Og I er jo sådan lidt anderledes end så mange andre her på Sydfyn, fordi I går i virkeligheden ikke og drømmer om høj sol hele sommeren. Det gør ikke noget, det drøber lidt en gang imellem, for så er det højsæson for jer. Ja, man kan sige, at de sidste par weekender, der har der været lidt regn og sådan noget, og det har vi godt kunne mærke nedværs. Der begynder at komme mange gæster, så det er bare vildt dejligt. Noget af det, det jo handler om her til morgen, er jo, hvad der sker rundt omkring os. Fordi naturen er jo altid i live, og lige nu, der summer det hele på Sydfyn. Ja, nu er det jo juni, og lige om lidt så er det juli, og det er, er månederne for dyreunger ude i naturen, og for parringsritualer og sådan nogle ting. Så lige nu her, der er der fyldt med mågeunger, for eksempel, rundt omkring i naturen. Og der er det altså et tidspunkt nu her, hvor man kan møde nogle af de små unger nede på jorden. Det skal man ikke blive bange for, fordi det er helt almindeligt for dem. Vi havde her i går morges det største pindsvin, jeg nogensinde har set i hjemme. Og det er også det første pindsvin, jeg har set i vores have, faktisk. Ja. Først troede det var en kat, altså uden lystfiskeren på, ikke? Som nu markerer jeg sådan en 20 centimeter med hænderne. Mm. Det var det i hvert fald. Og så tænkte jeg, det må nok have en masse unger ind i, for det var virkelig, virkelig tyk. Altså, ja, men det er for tidligt, ikke? Ja, det er måske en lille smule tidligt. Deres parringssæson starter jo nu her, så jeg vil jo sige, at det, der vil være mere almindeligt, det var at høre dem, hannerne og hunderne skændes en lille bitte smule om ja, de kan få lov til at parre sig med hinanden, fordi ja, det kan vist godt larme en lille bitte smule. Men så stort det pindsvin er måske også alligevel første gang, jeg lige har hørt det. Men det er spændende. Ja, det var, og jeg gik sådan hen, sådan stille og roligt hen, ikke? Og normalt så de så sammen. Altså, jeg kunne ikke se, om det var en det ved jeg ikke, hvad man gør, en han eller en hund. Men den holdt op med, at den var virkelig i gang med et spiseprojekt, og det stoppede så lige, men den, jeg tror, den følte sig så sikker, så den rullede sig ikke sammen. Altså. Nej, nej. Jamen, det bliver jo mere og mere almindeligt for pindsvinene at komme hjem i vores haver, altså på grund af det her blandt andet intensiveret landbrug og så videre, så rykker de jo længere og længere ind til byerne, og vi har også oplevet, at de bliver mindre og mindre generte, når det er, vi møder dem ude i haverne. Det er meget hyggeligt. Der var knægt, der var der vildt mange hvad er det, vi snakker om? De hedder... Pindsvin hedder de. Hvad hedder det? På Ærø. Og der kan jeg huske, at det var sådan helt normalt, at jeg sammen med mormor gik over og gav dem en underkop med mælk. Det gjorde man dengang. Det skal man lade være med. Det skal man lade være med. Pindsvin er jo faktisk laktoseintolerante. Så det er et big no-no. Men altså... Har man en have med masser af gode insekter i, og måske lidt regnorme eller sådan nogle ting, så det er noget bedre for dem. Så lad være med at fodre dem med alt for mange ting. Ja, og det er det der med, at det er proteinerne, de skal bruge. Så sådan som kulhydrater, de kan godt spise det, men de kan ikke rigtig bruge til noget, så det er egentlig bare at bruge deres appetit på ingenting. Præcis. Jeg skal også lige sige det der med, fordi jeg har set nogle forfærdelige billeder på nettet, det der med pindsvin og robotplæneklipper. De fleste tror jeg nok nu har sådan nogle natfunktioner, men det skal man altså være opmærksom på, ikke? Det skal man selvfølgelig være opmærksom på. Nu jeg bor i lejlighed lige nu, så jeg har ikke nogen have. Jeg har da også været lidt opmærksom på det med robotplæneklipper, og nu er jeg ekspert på dem. Så vidt jeg har forstået, så er det noget, man er begyndt at tage højde for heldigvis, fordi dem skal man passe på ude i sin have. På Naturama, der er det jo til lands, til vands, og ikke mindst i luften. Og lige om lidt er vi klar med noget af en nyhed. Allerførst her, Jason Derulo. Hele Sydfyns Radio. Hvis du lige er tunet ind, kan jeg sige, at det er jo et fuldt EM og pyntet studien. Gik det ikke sådan helt, som det skulle i aftes, men alligevel masser af plads til Dannebo her i studiet. Og der er noget at flage for. Jeg besøger Stine Rasmussen, der er biolog og formidler hos Naturama. Og vi kan simpelthen her til morgen løfte sløret for en ny flagermuseart. Ja, vi kan så. Ej, hvor er det vildt. Ja. Så nu kan jeg ændre mit tal. Sidste gang var jeg henne og sagde, at der var 17 arter af flagermus. Nu har vi 18. Ja, i Danmark, fordi der er mange flere ude i verden, ikke? Vi har mange flere ude i verden. Jeg mener, der er 1200 eller sådan noget. Det handler om, det er en, nu må jeg rette mig, men en grå langøre, ikke? Lige præcis. Så vi har jo allerede noget, der hedder den brune langøre herhjemme, som er meget nem at kende fra hinanden. Den har kæmpe langøre, så navnet passer rigtig godt. Men nu har vi fået en grå en også, og der er kun opdaget en enkelt en i Danmark nu. Og det er jo noget med, at den måde, det fungerer på i den verden, det er, at der er det site, der hedder arter.dk. Og det er der, man kan gå ind, hvis man ser noget, man tænker, gud, kan vide, om andre vidste det her?
Det, der er så fedt, det er, at det er en privat person, der har fundet det her. Og det, man kan, det er, og som man vil råde folk til, det er, at vi har det her arter.dk, hvor at du kan gå ind, og så kan du tage billeder og ligesom fordelt dine naturoplevelser derinde. Og blandt andet så har vi jo lige haft det her Find Foråret-projekt, hvor vi snakker omkring, hvornår det er, man kan finde de forskellige forårstegn. Men også noget med for eksempel at opdage arter, som er kommet til Danmark. Så der hjælper du forskerne med ligesom at få udvidet deres datasæt. Så det er vildt fedt, at privatpersoner kan være med til det. Jeg tænker, det er vel også noget, der gør, at der bliver opdaget mere end dengang, det kun var jer professionelle, der ligesom havde adgang til at få registreret det der med, at vi alle sammen kan være med i jagten nu. Altså, vi er jo et begrænset antal, så vi kan jo ikke rejse hele Danmark rundt for at finde ud af, så det er så fedt og også, det er så fedt, at vi kan inddrage en masse folk, sådan at det her, det er ligesom et fælles projekt at holde øje med den danske natur og passe på den danske natur, så det er vi vildt glade for. Er der sådan uden at gå for noget, altså nogen forskel på, altså de ser selvfølgelig forskellige ud, de her 18 arter, men er der sådan en forskel i måden, de jager på, måden, de opfører sig på? Ja, altså vi har jo nogen, der jager forskellige steder, vi har forskellige typer insekter, som de jager. Vi har nogen, der kan jage stille stående insekter, så flagermus, der kan stå nærmest stille i luften og flyve og sådan noget. Så der er meget stor altså forskel. Altså sådan en kolibri, der er en, der bare kan stå nærmest. I luften. Ej, vildt. Så der er meget stor forskel på dem, men måden, man kan kende den nye her, der er kommet, det er, at de er ligesom, i stedet for den brune lange ørs med brun ned langs ryggen, så de grå ned langs ryggen. Så der er de ret nemme at kende. Altså, det er jo et svært spørgsmål, men tror du, at der er der hele tiden bare opdaget den først nu, eller er den kommet hertil nu? Det er vildt svært at sige. Ja. Den har været meget udbredt mere udbredt nede i Sydeuropa, men nu er det første gang, vi har set den her op, så det er lidt svært at sige endnu, men håber da på, at vi finder flere. Noget af det, der er rigtig meget af i øjeblikket, det er havens fugle. Og jeg skal ærligt erkende, at jeg voksede op på anden sal. Der var ikke så mange fugle, selvom jeg faktisk boede i pipkvarteret, det hed det. Og noget af det, der er det nye på Naturama, det er jo den her udstilling, der hedder Haven. Sådan en mulighed for at blive rigtig god til at genkende fuglelydene. Det skal det handle om lige om lidt. Det her er Diablo, hele Sydfyns Radio. Og så lyder altså det nye hit fra Sabrina Carpenter. Espresso. Bare tag en kop morgenmokker. Vi er godt i gang med programmet her. Der er hyggeligt besøg i studiet af biolog og formidler Stine Rasmussen fra Naturama. Og som vi taler om, jamen, så går I jo i virkeligheden en højtidig møde, fordi selvom det danske sommervejr jo nogle gange viser sig fra sin gode side, så er det også ofte det er Naturama-vejr. Mm. Ja, det må man sige. En af de ting, som vi glæder os til, at gæsterne skal se rigtig meget, det er selvfølgelig vores nye haveudstilling dernede. Det var ligesom du snakkede om, vi havde fået det der lille fugletræ dernede med en masse forskellige lyde, så der håber vi på, at vores gæster kan lære de danske fugle lidt bedre at kende. Og det er sådan en, jeg har lyst til at kalde den for vokset iPad, det er sådan en touchscreen, hvor der er både sådan en konkurrence, hvor man skal kunne altså, identificere, hvad det er for nogle lyde, der kommer. Og det er sjovt, at det er for forskellige højtalere, sådan noget det, jeg ser, når mange prøver det. Det er sådan, de siger, hvor sidder fuglen henne? Ja. Fordi det er ikke bare den samme højtaler, der kommer ud af. Nej, det er lidt for at få den der oplevelse af, at du faktisk sidder i haven. Men det der er lidt skægt, det er, at jeg opdagede faktisk nu, da jeg var med til at lave udstillingen, at jeg var meget dårligere til at kende de danske fugle, end jeg troede, jeg var. Og hvad var det, du havde speciale i? Jeg har så skrevet meget om lyd og adfærdsbiologi. Men hvad hedder det? Jeg vil i hvert fald sige, at nu især musvitten og solsorten er virkelig begyndt at kende, fordi det er de mest afspillede på skærmen dernede, og vi kan jo høre lydene op fra kontoret af. Så jeg har virkelig lært musvitten at kende. Det er noget med solsorten. Det er jo lige det er sådan en gø, ikke? Fordi den kan spille skuespil. Jo, men det er det, der vil. Fugle er jo en af de eneste, eller en af de dyregrupper, som kan det, der hedder vokal læring, som betyder, at de sådan kan lære at gentage lyde fra andre steder, så både fra hinanden, men også fra os mennesker, for eksempel. Så vi har solsorte, der har lært lyden fra isbilen, eller mobiltelefoner, eller hvad var det, du sagde? Jo, jeg har engang været på sådan en S-togstation, og der har de lært den der lyd, når S-toget lukker det. Og de kunne sige det fuldstændig, som det lyder. Ja, og det er jo så. Det kan man jo synes om, hvad man vil, men det er da vildt fedt som biolog i hvert fald at lære for noget af. Ja. Siger hajer noget til hinanden? Jeg tror ikke, at de... Nej, ikke siger. Jeg tror ikke, de siger lyder. Nej. Det ved jeg sgu ikke. Altså ikke ligesom du ved, delfiner og de der kliklyder og de forskellige ting. Ja, altså. Men hajer, det er jo ikke en val, hajer, det er en fisk. Ja. Så de laver ikke ekolokalisering, ligesom valer gør. Ved du hvad, du må kigge på det, fordi sengen skal jo åbne her over sommeren, og I skal dissekere en rød haj. Det skal vi nemlig. Nu nærmer sommerferien sig jo, så vi skal blandt andet lave dissektioner, og der har jeg været lidt heldig at kunne smutte op på vores Fjordbælt samarbejdspartner, og så kunne komme op og hente den småplattede rødhaj, så det glæder mig vildt meget til, at de får lov til at dissekere. Hvordan er det, fordi jeg kan huske dengang med Marius med giraffen og alt det der, der var der meget tale om det der med, om det er for voldsomt for børn at se sådan et dyr blive dissekeret. I gør det jo ofte, og jeg ved, I tager børnene helt tæt på. Ja, det gør vi nemlig. Jeg tror, at man lærer at få et andet forhold til naturen, hvis man får lov til at se ting tæt på. Jeg tror også, du får et andet forhold til, hvad du spiser. Nu spiser du selvfølgelig ikke lige hajer, men du får et andet forhold til, hvad du spiser, hvis man for eksempel dissekerer en høne eller et eller andet, altså eller et rådyr eller noget. Jeg synes, det er vigtigt at se, hvordan tingene ser ud, sådan, så man kan sætte større pris på det.
Og jeg oplever faktisk, at det tit er børnene, som er mere investeret i, når vi har gang i de her dissektioner, end forældrene faktisk er. Så jeg har kun haft gode oplevelser med det. Altså, så du ret. Jeg havde en for nylig høns, og når man har set, hvor meget en høne lider for at presse et æg ud, ikke? Så før tiden, hvis jeg tabte et æg på gulvet, og sådan, nej, jeg ved, det ikke koster. Hvad koster det ikke? Jeg kan næsten ikke være i mig selv. Tænker, pris på det. Der er godt nok en høne, der er ligget og knoklet der, for det er ikke det. Lige præcis. Stine, som altid en stor fornøjelse, er der på besøg i studiet. Husk, det er en sommer, hvor der er masser af oplevelser på Naturama. Der er også udenfor en masse ting, men hvis det regner, så er det altså et top sted at være på Sydfyn. Tak fordi du kommer. God sommer. I lige måde. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.